Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Jeg ved, at jeg har været væk utroligt længe. Jeg tror, det er omkring 4-5 uger siden, jeg sidst lavede en video, og det synes jeg er utroligt længe. Jeg har virkelig, virkelig, virkelig savnet alle sammen. So, now I'm back! Grunden til, at jeg har været væk, er fordi, at jeg har skiftet job. Jeg arbejder altså ikke længere oppe i Beauty House i Helsinge. Jeg arbejder nu i Sephora inde i Illum som beauty advisor i skincare-afdelingen. Så jeg er stadig inde på branchen, hvis man kan sige det sådan. Så hvis I alle sammen har lyst til at sige hej til mig en dag, så er I rigtig velkomne til at komme ind til Sephora og sige hej og få en lille snak, hvis jeg har tid til det. Udover det, så skal den her video være, hvor jeg bare lige hurtigt forklarer lidt om, hvad jeg ellers har lavet de her sidste 4-5 måneders tid. Og så tager vi lige nogle opbrugte produkter, fordi jeg har en pose bag min dør, som er ved at blive hobet op. Jeg tror, jeg deler den op i to, fordi der er sindssygt mange. Men som sagt, til opdagen, jeg har fundet et job, som jeg sagde. Udover det, så er jeg i gang med at kigge efter lejlighed. Jeg vil rigtig gerne flytte ind mod byen, så det er også det, jeg har brugt de her 5 uger på, hvor jeg lige har, bare lige har haft brug for at finde mig selv igen, og få snakket med min bank, og få snakket med rådgivere, og alt sådan noget, som vi ved, man skal gøre, når man skal til at kigge efter noget at bo i. Udover det, så er jeg kommet med i Nordic Open. Nordic Open er lille søster til Mace, så jeg er godt på vej til at komme op til Mace. Så det er også lige en lille nyhed i, hvad der egentlig er sket her på det sidste tid, siden jeg sidst har snakket til jer. Men ellers så synes jeg bare, at vi skal tage og vende videoen og se, hvilke nogle produkter jeg har brugt op. Jeg har en fin pose her med en hel masse produkter, jeg har brugt op. Så synes jeg egentlig bare, at vi skal grave ned og se, hvad der er. Det første, jeg graver frem, er renseservietter. Jeg har brugt ikke én, men hele 2, 3, 4 af Garniers renseservietter op. I ved, det er min yndlingsrenseservietter, så de er selvfølgelig altid med i en produkt, jeg bruger. Så 4 af dem, og I ved, arbejde dem. Så der er ikke rigtig så meget snak om. Husk, de er altid på udsat. Normalt ligger de til 50 kroner, men nogle gange er de på udsat til 2 for 50. Så det er altid en god ting at købe dem, når de er på udsat. Udover det, så har jeg brugt mine Simple Cleansing Wipes op. Dem har jeg købt, da jeg var i USA sommeren over. Og hvis jeg skal være ærlig, så er de også min yndlings, men så når man ikke rigtig kan få mit Danmark, så er Garnier bare den foretrukne favorit. Så dem har jeg brugt op. Hvis jeg kan få fingrene i dem, så køber jeg også rigtig gerne dem her, fordi de er skånsomme ved mine øjne i forhold til Garniers. Men det er ikke fordi, jeg bliver rød af Garniers på nogen som helst måde, men de her er mere skånsomme. Derudover har jeg brugt 2 små Batiste dry shampoos op og 1 stor. Og som I ved, er Cool & Crisp Fresh min yndlingsstof. Men originalerne plejer man at kunne få det små, så dem har jeg altid liggende i min taske. Så det her er noget, jeg altid køber, og Batiste er mit foretrukne mærke, så helt sikkert noget, jeg køber igen. Jeg ved, man kan få dem i normalt. Normalt kan man altid få de små. De ligger derovre i rejseafdelingen med de der små travel size. En ting, som jeg også ved, jeg er glad for, som jeg også har brugt op, er min Micellar Cleansing Water fra Garnier. Det er også et produkt, jeg køber om igen og igen. Jeg er i gang med at teste Bioderma af, som Cecilia fra Nordic Beauty Secrets købte til mig. Tak. Min skat. Men den her kommer jeg altid tilbage til, fordi jeg synes altid, at den slår nogle af de andre. Jeg har overvejet at prøve Nivea. Jeg tror, det er Nivea, Cecilia snakker om. Så den vil jeg også helt sikkert prøve. Men Garnier er min foretrukne. Så en hel masse favoritter hernede. Jeg har jo heller ikke lavet en favoritvideo længe, men det kommer næste måned, så giver jeg en hel masse favoritter. Udover det har jeg brugt nogle hårde produkter op. Og jeg tror, jeg har snakket om det her produkt i en favoritter, faktisk min allerførste favoritter, jeg lavede. Så det må hedde en aprilfavoritter. Det er ret vildt at tænke på. Og det er min Milkshake Whipped Cream Leave-In Foam Conditioner. Noget, jeg bruger rigtig, rigtig ofte, er den her Leave-In Foam Conditioner. Så når jeg har været i bad, mit hår sidder i fucket, så putter jeg den her i. Ikke fordi jeg ikke bruger conditioner, når jeg er i bad, men jeg kan godt lide det der med at give mit hår lidt ekstra, så faktisk kan få lov til at blive i og gøre, så mit hår falder på en pænere måde. Og sjovt nok, så gør det også, at mit hår tørrer hurtigere. Så det her er noget, jeg altid har. Det er simpelthen gud værd, og så dufter det også super, super skønt. Det dufter sådan af karamel, og det er det skønne med alle milkshakes-produkter. De dufter bare af milkshake. Som helt sikkert også noget, vi køber igen. Nogle gange har de dem også på tilbud. Jeg ved, at de har haft de helt store nede i min frisør i Ballerup til 100 kroner, tror jeg det var, at de helt store lå på. De er kun på 100 ml. Jeg tror, de store er på 200 ml. Så det er helt sikkert et go i min hårrutine, hvilket også snart kommer op på kanalen. Bare lidt. Udover det har jeg brugt en lille størrelse af Sacha Chuans Volume Powder op. Det er egentlig også en tør shampoo, men den går ind og giver en lille smule mere volumen end Batiste. Umiddelbart synes jeg, den var fint nok, men nok ikke rigtig noget, jeg vil gå efter igen nu, hvor jeg er så glad for Batiste og Batistes
tørshampooer ligger til en lidt billigere pris end den her. Men når man får gratis produkter, så får man dem gerne, og så finder man noget, man kan lide eller ej. Men både godt med på at købe den igen, på grund af den virker godt nok, men prismæssigt så holder jeg mig til Batiste. Udover det har jeg brugt to cremer fra Murat. Da jeg arbejdede oppe i Beauty House, var jeg virkelig bare en Murat-pige. Og det er egentlig stadig, jeg er stadig rigtig vild med deres Oil Control Mattifier Cream. Men jeg måtte også lige prøve deres Perfecting Night Cream. Umiddelbart synes jeg, den var fint nok. Den gav mig rigeligt med fugt. Men jeg havde stadig brug for at putte en serum, en fugtgivende serum eller en rigtig lækker natolie indenunder, for at den gav mig nok. Men ellers så synes jeg, den var super, super lækker. Ikke lige fordi det er noget, jeg skal købe igen, i forhold til prisen i hvert fald. Jeg er nemlig rigtig, rigtig glad for at bare sove med olie på, men ellers super, super lækker. Og den anden, den kender jo, det er min Oil Matte Fire, og det er min yndlingscreme. Big time favorite. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg kan erstatte den med, så den her skal jeg helt sikkert købe igen. Som jeg sagde fra nogle videoer siden, så er jeg i gang med at teste en af fra Garnier, for at finde måske en dupe for den i en lidt billigere version. Og indtil videre synes jeg ikke rigtig, at Garnier lever op til forventningerne, så den her er stadig min baby. Jeg er som sagt rigtig, rigtig glad for selvbruner, og jeg har brugt min Instant Sunless Mousse og fra California Tan, og det er også min favorit. Jeg ville rigtig gerne have prøvet Loving Tan, da jeg var i USA, men jeg fik det aldrig bestilt hjem, men jeg gør det snart. Men indtil videre er det her min yndlings selvbruner af, hvad man kan bruge i Danmark. Jeg lever og ånder for mousses. Jeg er ikke til spray, jeg er ikke til lotion, jeg er til mousses. I Sephora ved jeg, at vi har Saint-Tropez, og den vil jeg også rigtig, rigtig gerne prøve. Men den er bare endnu dyrere end den her. Jeg tror, at Saint-Tropez den store koster 4,25, hvor den her ligger til 2,45. Men hvis Saint-Tropez skal gøre underværker for mig, så ryger den her så ud. Men jeg har altså brugt en af dem her op, og jeg er snart ved at bruge en til op. Og jeg havde også lavet en selvbrugervideo, og den tror jeg kommer vinteren over, fordi når det er vinter og det er koldt, så er der nogen, der gerne har lyst til at være en lille smule brun. Så hårrutine og selvbrugerprotein, den kan I snart se på kanalen. Jeg har lige et par få ting tilbage, og den næste ting er Urban Decay's All Night Setting Spray. Oh my god, det her er den første, jeg har brugt op fra deres Setting Sprays Collection, og jeg har allerede købt to. Det siger måske lidt om, hvor meget jeg er glad for den her Setting Spray. Jeg viste den også til Sismetisen, og jeg viste Sismetisen ånder og lever også for det her produkt. Jeg tror ikke, at nogen af dem, jeg viste den til, ikke kan lide den. Den gør jeg virkelig underværker. Hvis jeg sprøjter den her på, og så når jeg kommer hjem, glemmer lige at tage mig op med, vågner, det sidder stadig samme sted. Jeg kan ikke leve uden All Night og Setting Spray. Også fordi jeg jo arbejder inde i et center, og man kommer lige til at gå rundt og være travlt. Men nogle gange får man det lidt varmt, så man sveder, men med kroppen sidder der bare stadig. Det er altså et super, super lækkert produkt. De ligger til 190 kroner. Og det er pengene værd. Helt klart. Den går virkelig ind og temperaturregulerer på huden, så din makeup ikke flytter sig nogen steder. Så helt sikkert et produkt, som jeg har købt igen. Jeg har fire ting tilbage til ansigtet, og den første er Body Shop's Vitamin E Overnight Serum and Oil. Og jeg kan kun sige, at det her produkt er fantastisk. Jeg var rigtig, rigtig glad for det, både duftmæssigt og sådan som det var, det fungerede på min hud. Det gav min hud rigeligt med fugt, så når jeg vågner om morgenen, så havde jeg ingen tørre pletter, specielt her under min bryn plejer at blive en lille smule tør. Her i på kæbekanten var jeg også rigtig, rigtig tør, en lille smule i panden. Ellers er jo mag meget, meget fedtet hele T-zonen, en lille smule ud på mine kinder. Men det her gjorde altså underværker. Det gjorde også underværker i forhold til, at jeg ikke fedtede så meget i løbet af dagen. Mange kan godt blive meget, meget skræmte, når de har den her kombineret til fedtet hud over på olie på deres hud, men det skal jeg altså slet, slet ikke være, fordi jo mere I fugter deres hud, jo mindre talg producerer I også. Altså I vil selvfølgelig ikke lade være med at producere noget talg, men I vil ligesom hjælpe huden til, at den ikke skal producere så meget. Fordi ens hud har brug for fugt, selvom man fedter. Og hvis man simpelthen lader være med at give den noget, så begynder den bare at overproducere, så kan den ikke finde ud af, hvornår nok er nok. Så også et produkt, jeg gerne vil købe igen, men jeg har lige en hel masse andre serum og olie, jeg gerne vil teste af. Så det bliver nok lige noget tid til at købe den igen. Jeg har en maske, og det er Glam Glow's Supermud. Det er bare en af mine yndlingsmasker, og den kan fås i Sephora, og den ligger til 3,89. Men guys, den er desværre udsolgt, hvilket jeg er rigtig, rigtig ked af. Men vi har masser at prøve, og selv hvis I endelig har lyst til at prøve den, så kom ind på at prøve. Det er vi altid rigtig, rigtig glade for at give til folk. Det her er en maske, som går ind og er lidt mere dybt rensende, kan man sige. Det er ikke fordi den går ind og renser, men den går ligesom ind og skubber urenhederne ud af huden. Man kan bruge den både over hele ansigtet, eller man kan bruge den som spot treatment, og jeg er rigtig glad for at bruge den som spot treatment natten over.
Hvis jeg endelig bruger den sammenhængende maske, så bruger jeg den efter den sorte maske af Dada Shield Mud. Men jeg har tænkt mig at lave en video udelukkende om Glam Glows masker, så jeg gider ikke lige sidde og lave et review af den. Men det er altså en maske, jeg er rigtig, rigtig glad for, og jeg synes, den gør underværker, så helt sikkert noget, jeg skal købe igen, når den kommer tilbage. Så altså, Supermud fra Glam Glow. Jeg har to masker tilbage også. Det kører rigtig maskemåned. Og sjovt nok, så er der også en maskemåned i Sephora, så skynd jer at købe en masse masker. Det vil altså være super, super lækkert for jeres hud. Man har altid brug for nogle lækre masker. Og de masker, jeg skal snakke om nu, det var Sheet Mask. Jeg har købt en Sheet Mask fra Sephora, det er deres øjenmaske i Pearl. Og den var jeg super, super glad for. Jeg brugte den, inden jeg skulle ud og spise med nogle veninder. Og den gik altså ind ligesom lige gjorde mig en lille smule lysere under øjnene, gik ind og fjernede de her trætte poser, jeg havde ikke rigtig sovet så meget en anden før. Det gik ind og lysede en lille smule op, og så gjorde den bare min makeup under øjnene lå perfekt. Den gav mig altså nok fugt til, at min concealer ikke gik ind og satte sig i de fine linjer. Så helt sikkert produktet skal købe igen, den ligger til 40 kroner. Så helt sikkert. Udover det prøvede jeg deres mattifying green tea mask. Og den her var jeg altså super, super glad for. Jeg brugte den også lige inden jeg skulle til at lægge min makeup om morgenen. Den gav mig nok fugt. Den gjorde så det var, at jeg var matteret i længere tid i løbet af dagen. Og så duftede den også bare super, super skønt. Faktisk så plejer jeg at lægge den i køleskabet for at få energien lidt mere sådan, friskhed, når det er på den på. Fordi jeg kan godt lide det der med, at man lige får sådan et koldt gys i ansigtet, hvis man kan sige sådan. Så også en super, super lækker maske. Den ligger også til 40 kroner. Der er også kommet et sæt med 7 forskellige masker, hvor man kan prøve. Vi har 8 forskellige masker, men vi har fået et sæt med 7 forskellige masker, som jeg helt sikkert skal prøve næste gang, da jeg lige skal shoppe lidt. Men det var simpelthen alle mine opbrugte produkter for den her gang. Det var updates for den her gang. Jeg vil nok snart lave et lille haul også, fordi jeg har shoppet rigtig meget. Jeg tror, det var alt for den her gang. Så jeg håber, at I alle sammen har det super, super godt. Og så ses vi i min næste video. Hej!